det går meget godt her. Jeg vil sige, jeg bliver mere og mere begejstret for Peru. Det bliver koldt i dag. Det bliver vådt i dag. Men det er helt vanvittigt at vågne op til den her udsigt. Og endnu en dag på kontoret. Ja, mand! Jeg falder måske en lille smule. Pludselig så giver det mening. Al den tid, man har lagt i at lave sådan noget slavearbejde. Når man kan bytte det til det her, så virker det okay. Ja, det er virkelig skidt lige nu. Jeg piller bare lige en appelsin. I Andesbjergene. Der var ikke nogen derhjemme. Det var sådan et spa-sted, hvor... Du skal bare gå ned i det her. Lugter helvede til. Det er rigtig godt for dig.